så er alle partierne i dag repræsenteret, stort set både fra højrefløjen og fra venstrefløjen, og det er vi fantastisk glade for. Fordi det er jo den meget underprioriterede mandedebat, som rent politisk og samfundsmæssigt faktisk er blevet lidt overset, også i ligestillingsdebatten, og det er den, vi rigtig, rigtig gerne vil debattere. Og vi har fået et fantastisk hold af politikere i dag til at komme for begge veje. Det har holdt lidt hårdt, fordi det er jo en travl periode, hvor de alle sammen er ude og køre deres spændende og fantastiske sag. Og vi er rigtig, rigtig glade for at kunne byde velkommen i dag og kunne sige, at det er dejligt, at de kunne komme her og sætte fokus på, hvad vi laver i Foreningen Mænd. Nemlig med fokus på mænds liv, trivsel, rettigheder og vilkår. Foreningen Mænd, vi vil gerne sætte fokus på vores sag selvfølgelig, og den måde, vi gør det på, det er ved at lave debataftener som den her. Men det er også ved at lave forskellige events, kulturelle happenings, fester. Vores næste arrangement kommer til at være den 25. oktober, hvor vi blandt andet vil offentliggøre den uafhængige mandekommission. For det er sådan, at den nuværende ligestillingsminister, Lykke Friis, har i samarbejde med Kvinfo nedsat en mandekommission, som skal prøve at sætte fokus på nogle af de her ting, som vi kommer til at snakke om i dag. Men der vil vi gerne nedsætte en uafhængig mandekommission, og den kommer vi til at offentliggøre der. Det koster 75 kroner at være medlem. Og hvis man vil vide mere, så kan man gå ind på foreningmand.dk. Men først og fremmest vil jeg gerne lige byde velkommen til det politiske panel, som er Rasmus Jarlov fra Konservative. Så er det Bo Sandberg fra Socialdemokraterne. Så er det Jeppe Jakobsen fra DF. Og Kamal Qureshi fra SF. Så har vi Marion Pedersen fra Venstre, og det er simpelthen vores ene, men stærke kvinde i aften. Og alligevel ikke, så blev det faktisk til, at der kom en dobbelt opbakning fra Venstre. Og det er vi glade for, det var en mand, for de har nok tænkt derinde, det der med, at der kommer en kvinde med alle de der mænd, det duer ikke. Så vi kommer til at skifte på et tidspunkt i aften, det bliver Michael Lange fra Venstre, som også kommer op og debatterer. Så har vi Manu Sareen fra Radikal Venstre. Og så kan man se der, han sidder under sin egen fantastiske valgplakat, nemlig Thomas Køhler fra Liberal Alliance. Og så helt ude på venstrefløjen, der har vi helt ude på fløjen, der ønsker jeg ikke skygge for dig, vores fantastiske deltager fra Enhedslisten, Gorm Gundersen. Og så tror jeg næsten, at jeg har budt velkommen til alle. Og jeg vil nu fremføre 12 asymmetrier i forholdet til kvinder og mænd, som jeg mener understøtter vores position, som altså går ud på, at vi mener ikke, at man med rimelighed kan sige, at kvinder er et strukturelt undertrykt køn. Så de 12 myter, jeg tager frem her, kan man sige, danner baggrund for vores udgangspunkt her i aften, men ikke, at vi nødvendigvis vil stille de spørgsmål ind. Det er bare det, vi ligesom ser som forudsætningen for overhovedet at tale om, at der er et politisk problem. Det første er selvmord. Det viser sig, at mænd har en langt større gennemsnitlig selvmordshyppighed end kvinder. Noget, der ligner 65% selvmord begås af mænd i sådan den generelle tendens. For unge er situationen meget værre. I gruppen 10-14-årige, der er der 87% af selvmordene, der var drenge eller unge mænd, og 76% i gruppen 15-19-årige, og 78% i gruppen 20-24-årige. Så selvom man i medierne nogle gange får indtryk af, at kvinder er et køn, som skærer i sig selv og er undertrykt i forhold til det her med selvmord, så er det reelt mænd, der er det selvmordstruede befolkningsgruppe i forhold til køn, og især i ungdommen står det rigtig galt til. Så er der mænds, punkt 2, det er mænds overrepræsentation i kriminal- og misbrugsstatistikker. I perioden 1995-2004, ifølge Kriminalforsorgens data, jamen der er det mellem 5-10% af andelen, der var kvinder, som sad i fængsler. Så altså ganske få kvinder sad i fængsler i forhold til mænd. Så er der hjemløse. Sociale Ankestyrelse viser, at 3/4 af beboerne på herberger er hjemløse. Her tilkommer hjemløse, som end ikke er på herberger. Altså en stærk mandlig overrepræsentation af hjemløse. Det, der hedder dødsprofessioner,
Ifølge Arbejdstilsynet i perioden 2005 var der 300 dødsulykker, og de ramte mænd, mens 25 ramte kvinder. Så altså 300 versus 25. Af andre alvorlige ulykker, der ramte mænd, var det tæt på 21.000, mens kvinder stod for 9.000, altså dobbelt så mange mænd. Og af andre ulykker, der var det 148.000 mænd versus 90.000 kvinder. Så der er en stærk overrepræsentation af arbejdsulykker og især af dødsprofessioner. Gennemsnitslevealder. Mænd er omkring 76 år, og kvinder er omkring 81 år. Værnepligt. En obligatorisk værnepligt kun for mænd, mener vi, man kan sige er en form for slaveregistrering. Dødsfald i krig. Vi har ikke så mange i Danmark endnu, men når de falder, er det mænd. Drab. Rigspolitiets årstabel 2000-2005 viser, at alle drab foretaget i Danmark i perioden, der var det 60% af offerne, der var mænd. I samfundet er der sådan en generel frygt blandt kvinder om, at de skal udsættes for vold og drab, men virkeligheden er, at det især er mænd, der udsættes for denne uhyrlighed. Vold, det samme mønster. Undersøgelser af volden i perioden 1995-2005, foretaget Justitsministeriet, Københavns Universitet, Rigspolitiet og det Kriminalpræventive Råd, viste, at mænds risiko for at blive ramt af vold er 50% større end kvinders. Men desværre viser den statistik ikke noget om opdeling mellem særdeles farlig vold og blot vold. Statistik over 20 lande i Europa viser for øvrigt, at det at være mand udgør nu i sig selv den største enkeltstående demografiske risikofaktor for tidlig død i de udviklende lande. Pension, det er sådan et lidt mere kryptisk område. Selvom kvinder lever længere end mænd, så er de ikke længere på arbejdsmarkedet end mænd. Men de modtager mere pension end mænd gennem livet. Og mænd tvinges til at støtte kvinder i ATP og arbejdsmarkedspensioner, da mænd gennemsnitligt betaler mere, end de får tilbage, mens det for kvinder forholder sig modsat. Hvis man regner på de asymmetrier, det skaber hen over et liv, så vil man opdage, at der tager et meget stort beløb, som den gennemsnitlige mand overfører til den gennemsnitlige kvinde. Dette kan man passende sammenholde med den ofte fremførte påstand om, at kvinder i gennemsnit tjener mindre af hver time, de arbejder i forhold til mænd. Så kompenseres de altså rigeligt i forhold til pension og ATP. Offentlige indkomstoverførsler. Selvom kvinder i Danmark arbejder mere på deltid, har flere sygedage, går tidligere på pension og arbejder færre timer end mænd gør, så viste Velfærdskommissionen i maj 2004 en stor analyserapport, at en gennemsnitlig nyfødt pige over sit livsforløb kan forvente at modtage 2,4 millioner kroner fra det offentlige, mere end hun betaler, mens en gennemsnitlig nyfødt dreng kan forvente at komme til at betale tæt mod 1 million kroner netto til det offentlige gennem sit liv. Endelig er der kontrol over reproduktion og afkom. Når kvinder i Danmark bliver skilt, får de statistisk set kontrollen over deres afkom og de medfødte offentlige tilskud. I den nedre del af samfundet kan det faktisk være en økonomisk fordel for kvinder at blive skilt fra deres mænd. Så det var altså de 12 statistiske mærkesager, som vi mener, eller statistiske asymmetrier, som vi mener giver et rimeligt klart billede, der modbeviser den feministiske tese om, at kvinder er det strukturelt undertrykte køn. Der tales meget om et usynligt glasloft, som rammer arbejdsivrige kvinder, især kvinder i den øvre del af arbejdssfæren, som mener, at det er meget svært at komme endnu højere til tops. Vi mener, at man kan sige, at der tydeligvis er en glaskælder, som vi måske hellere skulle kalde betonkælder, eller måske endda en fangekælder, som holder en meget stor del af mændene fange i bunden af samfundet. Og så vil jeg lige slutte af med et lille citat fra Roy Baumeister, en amerikansk adfærdspsykolog. At være mand, det vil sige, at man producerer mere, end man forbruger.